I modsætning til andre dyr kan chimpanser bruge redskaber. De er samtidig meget intelligente dyr, der skal stimuleres. Derfor er dyrepasser Tina Frisk i fuld gang med at fylde yoghurt på termitboet. Redskaberne ligger klar til abekatten. Imens mor formidler Sofia Meilvang sig inde i stallen med Naomi. Hvem er hurtigst til at trække i soppen, hedder lejen vist nok. Sofia taber hver gang, men hun er så til gengæld god til at fortælle. Der kommer aberne nok lidt til kort. Sofie, de dygtige chimpanserne. Ja, det er det faktisk. Det, der sker inde i chimpanseanlægget lige nu, det er, at vi har lavet et kunstigt termitbo. Og vi efterligner en situation, der kunne ske ude i naturen, hvor chimpanserne de fisker termitter med kviste, de stikker ned i termitboet. Så bider termitterne sig fast på de her kviste, og når de trænger op igen, så slikker chimpanserne, altså termitterne, af kvistene. Det, der også er ret indstående, det er, at chimpanserne kan bearbejde de her redskaber, de bruger. Lige før så jeg en af chimpanser, der bidde hendes pind lidt til, for at måske den passer lidt bedre ned i hullet. Og det er der altså ikke rigtig andre dyr, der kan finde ud af. Andre redskaber, man ser, at chimpanser bruger ude i naturen, det kan være nødknækker, de er opfundet. Giver man dem en hel nød, så tager de den og ligger mellem to sten og banker ovenpå, til skallen går i stykker. Man har set chimpanser, der tykker på blade for at lave dem til en slags svamp. De kan stoppe ned i træstammer, hvis de ikke lige kan få fat på noget vand, og så suger de vandet op på den her svamp og drikker af den. De kan også bruge svampen til at rense deres pels, så det er ret specielt. Er det de samme ting, de kan, alle aberne? Nej, det varierer faktisk fra flok til flok, hvilke nogle redskaber de har lært at bruge, fordi de lærte af deres, de ældre chimpanser i flokken. Så for eksempel sidste år, der fandt man en chimpanseflok ude i naturen, der havde lært sig at tilspidse grene, og så brugte de dem som spyd, når de gik på jagt, og det har man så ikke set i de andre chimpanseflokke. Og en af vores chimpanser kan noget med en sok, kan man se. Ja, jeg ved ikke, om man kan kalde det et redskab, men det er vel også noget, hun har fundet ud af. Det kan være, hun har lært nogle af de andre.